Hvad får et, du læser op, før du læser det? Ja. Jeg har ikke titler mange af dem. Ja, jeg ved det svært. Først det lige er det. Og det er ikke engang tidstal. Okay, det er en mulig opgave. Fuck den der. Det er det. Jeg tænker, jeg kan starte med de... de sådan lidt mere deprimerende af dem. Så kan jeg slutte med de rigtig, rigtig glade. Kom, Triste, hvor glad lidt. Ja, ikke? Så kan jeg komme helt ned og så... Bam! Nu ved jeg, skal være... Ja. Skal du høre det her? Okay. Så dette er min pagt med naturen. Tænk, at jeg ikke så det komme. Et blad i en stille flod, ført, vejledt og ægte. Men man strander altid på klipper og væltede træer. Og nu bliver man nødt til at vende strømmen. Kontrollere elementerne, og man tigger, og man beder. Og svaret er altid stilhed, og stilhed, og stilhed. Og man forstår, knækket og oplyst, at livets eneste sande princip er at visne, rådne og ophøre. Det var en af de lidt mere triste. Noget i mig bølger ud af, væk fra mig, som om jeg er stillestand. Noget i mig, febrilsk og desperat, som paniske heste, galopperende ind i flammerne. Mens jeg selv, med den eneste fornuft, jeg kan mønstre, tænker på alt det dybeste blod. Jeg skal kun klappe, hvis I synes. Ej, klap lidt. Ja, ellers så klapper vi vildt meget til sidst. Ja, ja. Gift. Party og bord. Ja. Ja. Jorden vrider sig en kraftanstrengelse. Udpint, sej og skorvet. Græsset pukler sig opad. Selv det friske har begyndende visne pletter. Krybende slæber, kæmper og flygter i et inferno af afbitte lemmer og små pansrede kroppe udspændt til bristepunktet. Spure piler igennem luften med gennemtrængende paniske skrig. Overalt hænger en dunst af perspiration, klam, muggen, tog. Og så, højt over skyerne, tuder vinden. Pludselig dykker den halsløst mod jorden, visler i vild flugt igennem det hele. Den deler sig og hviler alt op. Jorden, græsset, krybende, spurvene og dunsten kastes rundt til alle sider. Alt spredes i et hylende kaos, indtil vinden i et nu samler sig og flyver op i en lige linje direkte mod himlen igen. Jeg kører bare. Jeg læser hele lorten. Ja, det giver den gas. Alle seks er død. Seks er død. Det sælger. Hit det ikke død. Så tager vi det med seks er død. Det var ellers ikke meningen, jeg ville have læst det. Men, Er det ekstra nummer? Det er sådan et publikum request. Der er request. Men, ja, den har jeg ikke... Den markeret. Den har jeg ikke markeret. Den er der et sted. Tror du det? Der var den. Okay. Jeg plejede at undgå stregerne mellem fliser, i håb om noget vidunderligt, mest sex. I frygt for noget forfærdeligt, mest død. Mit liv foregik bogstaveligt talt mellem linjerne.
Nu skøjter jeg hen over fortovet, med fødderne trykket mod jorden, og mærker stregernes indtryk. Det er noget andet nu, men jeg håber, men stadig håber jeg på og frygter sexdøden. Okay, så er det sådan, så er det en lidt lettere en, sådan lidt comedy. Jeg lister. Jeg lister ind på mit soveværelse, som ikke er mit længere, men mit sengs. Jeg undgår at se på den. Undskyld. Stiller mig hen til spejlet, da jeg ser dens refleksion. Bag mig fylder den hele rummet, og dynen er foldet i et sarkastisk grin. Ja. Nå, spørger den med spydig overraskelse. Er vi klar til at gå til ro? Jeg prøver ikke at mærke alarmen, som at lytte min krop siden solnedgang. Og tankerne er der styr på, siger den. Den stemme forvrænget er påtaget omsorg. Jeg forsøger at fokusere på mit spejlbillede, men ser kun cirkuset bag mine øjne. Jeg ligger mig afklædt og slagen ned i dens kaos af knirken og knagen, mens jeg mærker sengens triumferende ånde i min rejste nakkehår. Jeg har meget svært ved at sove hele tiden. Gud, den havde jeg dog ikke regnet med. Man ser ned i dybet. Dybet ser ned i dig og det hele. Man tæsker rundt med arme og ben. Man drukner i det gigantiske dybe hav. Alt er kulsort, da noget pludselig fanger ens blik. Havet, det er gigantisk, kulsort og dybt. Man drukner ikke længere. Det hele må tages ind med arme og ben i ro. Man er hele tiden ånden. Man er ånden, sublimeret og udleveret. Man havde ikke regnet med det, men håbet og troet. Ja, det var en af de happy. Ja, jeg har stadig en fane også. Hvad? Jeg er trist. Der er, ja. Jeg kan godt lide de triste også. De triste er gode, ikke? Jo, de er rigtig gode. Ja. Det er sjovt. Altså, den er fuld af de triste. Der er kun 2-3 ikke triste. Nå. Der er også meget sort humor, ikke? Ja, der. Det skal man ikke underkende. Ja, så har jeg også nogen fra Grønland. Jeg har vokset op i Grønland. Halv Grønland. Så Blast from the Past her. Rivildor, kender I det? Forklar det. Det er, ja, det betyder fjeldgænger. Danmarks første farvefilm. Også det med Poul Reichhardt. ja, tit var det folk, der var, de havde været i sangkampe, eller der havde været et eller andet. De var blevet ydmyget i deres lille bygd, og så stak de til fjelds og levede derop og blev betragtet som sådan lidt... outsider. Ja, de var outsider, men også sådan lidt magiske væsener, ikke? Sådan lidt. Man var lidt bange for dem, og de var sådan lidt kontakt med det overnaturlige. Så det er en gribit dog. Forelsket i fjellets klipper af is. Okay, så var jeg på skolen, så skulle man give kage, hvis ikke så lidt få ringe i timen. Jeg tror, det er bag. Så den havde ikke været i den. Det går forfra. Ja, kreditdom. Forelsket i fjellets klipper af is.
vandrede han med vinden, befriet for mål og mening. De sorte stens skarpe kanter, krystallers geometri. Heroppe var alt adskilt for evigt. Spredt lyng stod indkapslet i is. Alt liv blev endelig holdt i orden. Ikke som i menneskenes verden, hvor alle, klodsede og anmasende, endte i et sammenfiltret kaos, og luften var tyk og harsk af skam og ydmygelser, hvor følelser voksede vildt og grænseoverskridende, hvor alle forurenede alle som en hysterisk tragedie. Så heller herop i den rungende intethed, hvor smerten kun prikkede hans krop, som for at beskytte ham mod den klare, stille kulde. Det er nogle det er Grønland. Godt det med Grønland, ja. Flere grønne, vi tager lige nogle grønlands. Ja, ja, ja. Nordlys. Kender I nordlys? Ja. Aurora. Det handler om nordlys. Nordlys. Først er du en flod, ulmende, grøn og enorm, tværs gennem kulsort uendelighed. Så spreder du fingrene, og en hånd som Guds fejer over nattehimlen. Til sidst er du et net, udspilet om månen, og stjernerne iler dig imod. Der er lys, der er lys, der er lys. Fik I læst den her? Nej. Det er så ikke helt godt. Vil I have flere for grøn? Nej. Jo. Samitja. Ja. Kan I godt lide det der med grønne? Ja. Det er så eksotisk. Ja, ikke? Varmt. Ja. Det er i hvert fald lykke. Meget langt og mildtede. Nå, kom da. Der har vi lige. Samitjak er Nuuks varetegn. Sådan et kæmpe stort bjerg, som man kan se på hele byen. Samitjak. Altid står hun, og Nuuks himmel breder sig for hendes skuldre. Solen og månen bøjer sig rundt og bader hende guld. Selv de store arktiske storme må dæmpe deres rasen. Ved hendes fødder kryber de i små cirkler og fnyser i sneen. Samitja. Nuuks børn finder altid trøst i din gigantiske farm. Så er der bare et langt det. Har I lyst til det? Ja. Ja. Mm-hmm. Det er helt okay. Fader. Det var min tredje sommer, hvor du var min helt og min far. I båden, hvor jeg sov på bjørneskin, sejlede vi over Grønlands kyst. Du var min kaptajn i tyk blod svætter. Og da min bror... Og da min bror kom ned i kahytten, vækkede han mig og hviskede, at du havde fået skæg. Jeg måtte nærmest kæmpe mig løs af det lune, hvide pelsleje og op på dagen. Og der stod du ved roret, skuende fokuseret ud over havet. Dit skæg fik dig til at se mirakuløs ud. Du knævede koncentreret din underlæbe, og du lyste af omsorg. Vi lagde til og vandrede ind i landet. Koldt, og sneen lå i kager mellem vissen løn og skarpe klipper. Men du viste os vej, og der lå den så. Midt i vinteren, en varm kilde, rund som solen, fuld af dampende ferskvand. Vi smed tøjet, og jeg kravlede op på din brune, muskuløse ryg.
og slyngede mine arme om dit pande. Du tog et par svømmetag, og vi var midt ude på søen. Og ligesom angsten fordybet sneg sig ind på mig, så dykkede du pludselig. Vi gennembrød overfladen i det larmende inferno af hvide bobler. Og netop som min angst skulle blive rædsel, blev alt stille. Jeg spærrede øjnene op og så paradis. Det varme vand omslutte mig, kærtegnede mig. Var så klart, at jeg kunne se bunden på de runde vægge omkring mig. Røde og grønne blomster overalt dansede frem og tilbage i de lune, flimrende strømme. Lyseblå og hvide krystaller med magisk dæmpet lys blinkede som kæle katteøjne. Og spredt på de mørke klippevægge var flere af guld, og det var som om, at vi svævede i en stjernehimmel. Da vi kom op, sad jeg svøbt i håndklæder, og selvom mine tænder klaprede, steg mit klare, tykke grin mod himlen. Du dykkede bare. Du dykkede bare. Og der var intet at være bange. Det var langt. Men bedst. Var den bedst? Ja, det synes jeg. Jeg synes også, den er rigtig god. Man bliver sådan lidt misundelig på, også en far vil også have. Altså ikke fordi min far ikke er god, men... Der er grund til, at Wagner varer 5 timer, og Arco varer 45 minutter. Nogle gange er det langt godt. Det er det sidste. Jeg kan blive god. Søren er bange for, at han ikke får solgt noget. Nej, det er rigtigt, ja. Jeg har ikke fået nogen bog. For flimrende virvar og langsomt uundgåeligt lys. Dernede i det dybe sorte hav, hvor alt liv svæver som spøgelser, og de gigantiske strømme er som oldgamle guder, der vil jeg danse med de iskolde bølger. Jeg vil blidt bæres med, kærtegnet af havets blide og døde hænder. Der vil jeg lukke mine øjne for evigt i ekstase. Læste du om Michelangelo? Var det? Ja. Fint tak. Er det ja. Michelangelo, du må engang, du er ubrugelig, snart også for dig selv. Der er grænser for, hvor man kan finde dig inde. Og nede i dybet lyver de, og dine sanser forbringes. Udenfor er en verden af klingende marmor, og fra den skal du befri dine figurer. Ja. Så også en, der rimer. Og det, vi tager. Hey, jo, den rimer. Nej, du skal ikke putte mig i den boks. Og du ved, hvor du kan stikke den hængelås op. Jeg har været i Morias lande, set Abraham slippe sin dolk,
Jeg har set bjerge, drukne i blod, og Gud forråde sit folk. Jeg har set de faldne mødre, sælge deres børn for fred. Set dem leve deres liv i skam, kun for at undslippe vrede. Jeg har set de vandrende brødre, og hørt dem proklamere deres bud. Jeg har set dem vandre skulder mod skulder. Jeg har set dem vandre planken ud. Så lad du blot mig være. Jeg skal nok finde vej. Og tro mig, den dag vil komme, hvor jeg er fri fra mig. Massiv tommelfinger, vågner jeg op, liggende på siden. Arme og ben spredt i et hagekors, som en løbende mand ramt af lynet. Jeg er nu i åben krig med mig selv, og for første sekund er det et blodbad. På vej mod badeværelset må jeg dukke mig i en bomberegn af grusomme nøgne kendskærninger. Og som en tragikomisk veteran i granatschok, følger jeg mekanisk forældet og meningsløse rutiner. Lynhurtigt smuldrer min moral, og jeg flygter, men bare 3 meter fra min hoveddør rammer krystalkuglen mig i panden. Krigens helvede rummer ingen fremtid. Fortiden er de tåbeligheder, der eskalerer det, for nutiden er en tragedie. Flere? Ja. Anden lever. Anden lever. Det du læste til lige der, der blev råbt Grønland. Grønland? Nej, det er før, der blev råbt Grønland. Du læste et fra slutningen. Det er det. Hvis du var et butik, så er der andre, der skal have noget i pausen. Så er der popcorn. Så vil jeg også gerne høre de svenske kriminalromaner. Og den er. Der er en svensk kriminalroman. Gem den lige. I tusmørket. Har jeg læst den? Nej. I tusmørket står himlen lidt åben. I horisonten drukner dagen i purpur. Luften diger af længsel. Jeg er langt hjemmefra, som jeg altid har været. Nu danser stjernerne, og noget som musik gennemtrænger alt. Jeg rejser mig, svajer fra side til side, og bag mine øjenlåg funkler nyfødt lys. Det var helt glad. Nordlys. Den der med svenske krimi, okay, den tager vi uden. Okay. Ja, det er så. Så stoppede festen. Alle festerne.
samtidig. Ungdomshuset er blevet lukket. Musikerne har trukket stikkene ud og står nu og mimer til noget fra 80'erne. Digterne er ved at brække ryggene i forsøg på autofellatio. Forfatterne skriver svenske krimier. Billedkunsten hænger i bankerne. Alle er holdt op med at ryge og drikker yderst moderat. Økonomien viser sig at være et fiktivt pyramidespil. Politikerne er uden ambitioner og intolerante. Og så enfoldige og banale, at dialog er udelukket. Den vestlige verden er handlingslammet i dyb depression. Kina er magtliderlig og skrupelløs. Japan eksploderer. Grønland er ædru, selvhøjtidelig og skamløs klasseopdelt. Klimaet er helvede og dommedag næste år. Og alle er tidligt på vej hjem for at undgå oprydning. Og sommeren falder i oktober. Ikke så gammel, så længe sådan hjem. Jeg har nok smart. Skim Larsen siger, at det er gør det. Og ja, det er eksploderet. To rekorder. Folk er holdet op med at ryge. Godt. Så har vi en, der hedder Perfektion er ufugtbar. For at blive syg, for virkelig at blive syg, skal man stikke sine hænder i verden. Eller lad den. Eller luk den ind igennem øjnene. Eller lad den gære i mavesækken. Sygdom er en form for udveksling. Det er en frottering af blanke overflader. Det er muliggørelsen og forudsætningen for foreningen af livsformer. Men du har aldrig været syg. Din perfektion skyr alt. Du er den ufrugtbare dommer med det stillestående blod. Du sidder i en verden som virus, med dit ubestemmelige halvliv. Aldrig forandrer du dig, aldrig, men du ophører alene. Ja. Tro mig, det vil ske. En skønne dag vil du miste dine instinkter. Med al din tvivl og konstante analyse vil de pludselig være væk. Og først der begynder det hårde arbejde. Det vil starte med dit gang. Du vil brælde og snuble. Så ryger dit sprog, og du vil stamme og synke. Så dit åndedræt. Du må suge ind, ud og ind og ud. Så dit hjerte. Du må knibe og slippe, knibe og slippe. Til sidst vil din gnist forsvinde, og når du tænder den for at leve i mørke, og lever i mørke for at tænde den, så er du endelig virkelig i gang med livet. Det er sådan der med hjernen. Okay. Nej. Og den er, yes. Jeg tror ikke, at det er 55 kommer over. Men okay, jeg tager det med. Nu er det med. Jeg tror, du kunne være siddet til. Det er min computers input i min data. Bum! Og den, altså. Det skal man have lov til. Vrede holder hans hage oppe. Had ranker hans ryg. Han ville aldrig kunne se dem i øjnene, hvis han ikke var parat til at spytte i deres ansigter. Fortabte dreng, fortæl mig, hvordan et tomt hjerte kan være så tung. 1975. Jeg vil ikke gå i 1975. Ja, jeg skulle også til at sige, at jeg kan godt komme i tanke om en lille begivenhed. Det er en god overgang. Hvornår er du født? 1950. Men jeg kan ikke huske, at jeg skrev sådan. Computeren ved det. Nej, jeg skrev ikke i det. Det er meget brugt.
Det synes jeg ikke, vi skal komme ind på, Stine. Okay. Så tager vi lige, det var egentlig det sidste. Me hedder det. Me. Ja, det er nu med få. Det kommer hurtigt. En koding. Med hvilket liv er dette? Hvilken verden? I har puttet bedre i gratis glæde. Å i luft. Ak i aktier. Og for i fornuft. Ja, ekstra nu. Okay. Den der er god. Kan du huske, hvor den var, den der stiller med innovationen? Hvad er det, siger du? Det er med. Nå, der er også en. Gud være lovet, for at vi ikke fik lige den tatovering. For at vi ikke gik uden for i den mundering. For at vi ikke sang med på den der sang. For at vi ikke hoppede på den anden gang. For at vi ikke deltog i det spektakel. For at vi ikke troede på det mirakel. For at vi ikke tog del i det vildskud. For at vi ikke accepterede det tilbud. For at vi ikke blev set i det selskab. For at det aldrig rigtig blev vores tab. Ikke at vi nogensinde har troet på noget. Det siger sig selv, men alligevel. Så Gud være lovet. Stof. Du skifter rundt, siger ud i alt, ødelægger af verden. Kunne jeg låne din stemme, store dommer, og spide det hele? Afslør dem alle, og bare for en dag se deres smil stivne. Giv mig dine øjne, lad mig se ned på det hele. Jeg vil se tåbelighederne, de smålige intentioner. De pinlige bevæggrunde. Hvis jeg havde dine hænder, ville jeg rive alt ned. Slå i bordet. Klappe sarkastisk. Giv det hele fingeren. Og hold mig for øjnene. Så var det lige en sidste. Den er rigtig deprimerende. Så er det. Det kan ikke passe. Ja, så stopper vi. Igen er jeg invaderet. Igen overrendt. Igen falder jeg på knæ for dine påstande. Igen dominerer dit band og mit territorium. Igen er jeg forældet. Igen er jeg intet. Igen en feltmadras. Igen en forræder. Igen har jeg solgt ud. Min eneste sande kærlighed er dig, min undersvinger, min undergang. Igen stiger jeg mig blind på dig, mit forsvindingspunkt. Det er arv. Det var en arv. Ej, så skal vi lige have en shop. Så slutter jeg lige med en shop. Velkommen. Okay. Stor mand.
Nej, men når alt kommer til alt, og tro mig, det gør det, så er alle dine indre monologer, alt... Jeg har ikke læst dig, så... Nej. Bare tag den forfra. Jeg tager den forfra. Stor mand. Nu er vi bange. Nej, men når alt kommer til alt, og tro mig, det gør det, så er alle dine indre monologer, alle de infame postulater, de hurtige domme, de uhyrlige krav, de er dit liv. Det hele peger mod netop lige dig, nu, her. Din fortid er en del af det. Din fremtid er også med til det. Klik, vits, bum. Der står du med det hele hængende ud. Totalt fraværende. Og hvad har du at have det i? Ja, okay. Lige pludselig op for mig, det er det. Det er det. Det var sko. Så står vi. Tak. Okay, jamen tak for det. Jeg så ikke krammer til Ja! Tak, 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 tak